Hvis man nu skulle løse en tredjegradsfunktion og finde nulpunkter for et tredjegradsfunktion, så f af x er lig med minus x i tredje plus 5x i anden minus 6x. Og vi så vil finde nulpunkter for den her tredjegradsfunktion, så skal vi altså gøre det, at vi skal sætte den her funktion lig med 0. Så er vi ligesom i gang med at finde nulpunkter. Og så det første, vi gør med den her funktion, det er, at vi faktoriserer den. Så hvis vi faktoriserer den her funktion, det vil sige, at vi sætter fællesnævner uden for parentesen, i det her tilfælde x, så får vi x gange minus x i anden plus 5x minus 6 lig 0. Og så læg mærke til her, at når vi faktoriserer, så bliver hver af de her led herinde, de bliver en grad mindre. Vi gik fra en x i tredje til en x i anden. Vi gik fra en x i anden her til en x, altså graden er blevet en mindre. Og nu er det så, at vi så bruger nulreglen, altså den her regel om, at når vi har et produkt af to ting, x gange et eller andet lig 0, så skal vi bare få det ene led, den ene faktor til at give 0. Så vi får, at enten så skal x være lig med 0, fordi hvis vi sætter 0 ind her, så giver resten, ligegyldigt hvad der står inde her, så giver det 0. Eller vi skal få minus x i anden plus 5x minus 6 til at give 0. Og det kan vi jo godt se, at det her det er en andengradsfunktion, så hvis vi skal løse den her andengradsfunktion, så skal vi bruge reglen om, at x er lig med minus b plus minus kvadratroden af b i n minus 4 gange a gange c divideret med 2a. Så hvis vi anvender den der regel, så får vi herfra, at x er lig med minus b, det er minus 5, plus minus kvadratroden af b i anden, det er 5 i anden, minus 4 gange a, det er minus 1, gange c, det er minus 6. Og læg lige mærke til, hvordan det sætter dem i parentes, når de er negative tal. Og så dividerer vi med 2a. Og 2a, det var ikke 2a, det var 2 gange minus 1. Sådan der. Så nu skal vi bare have løst, eller regnet ud på det her, det giver. Så vi får, at x er lig med minus 5. Så lad os lige regne ud kvadratroden her. Så plus kvadratroden af, hvad giver 5 i anden, det er 25, minus 4 gange 1 gange 6, det er 24, så det giver 24. Minus gange minus giver plus, gange minus, det giver minus, så det er minus 24. Dividerer det med 2 gange, det giver minus 2. Eller x er lig med minus 5 minus kvadratroden af 24 minus 25 minus 4, det giver 1. Så kvadratroden af 1 divideret med minus 2. Så x er altså lig med minus 5 plus 1 divideret med minus 2, det giver minus 4 divideret med minus 2, det giver 2. Eller x er lig med minus 5 minus 1, det giver minus 6 divideret med minus 2, det giver 3. Så nu har vi tre løsninger. Vi har x er lig med 0, x er lig med 2 og x er lig med 3. Så vi kan skrive løsningen op. Så 0, 2 og 3. Så det er sådan, vi finder nulpunkter ved hjælp af nulreglen for en tredjegradsfunktion, hvor der ikke er et
konstantled. Læg mærke til, at der er ikke noget konstantled i den her funktion, så derfor kan vi anvende den her nulregel på den her måde her.